fulde af statsgæld, og ude i horisonten åbner kloden sig. Ja, hvad nytter det? Billedet af Edderlemme blev til i de første dage af maj 1986, fordi det skulle bruges til en udstilling, der hed Limelight, der var arrangeret på Charlottenborg af John Hunov. Selve motivet, for der er to hovedmotiver i billedet. Den ene, det er den sataniske ged, eller sabbatical goat, som man siger på engelsk, som er en slags esoterisk og en slags satanistisk figur, der fungerer midt på fladen af billedet. Og øverst op er der så et billede af en sort fyr med i meget skarpt sidelys, hvorved der opstår en stor kontrast, som man kan se i skyggen på kinden og skyggen på næsebenet og skyggen i øjnene, men ellers er der, altså på den måde bliver det også en slags fixerbillede, fordi det man ser i virkeligheden skyggen, men ikke selve ansigtet. Og dertil krævede det jo så, og det var de lyse nætter i maj, så derfor var jeg faktisk nødt til at male både om dagen og om natten. Så jeg havde sådan en periode om eftermiddagen, hvor jeg lige hvilede mig, og så brugte jeg det meste af aftenen til et stykke ud på natten til at få projiceret de der motiver op med en overhead. Og da det så er sket, arbejder jeg billedet færdigt, og så til allersidst, de sidste 2 døgn, og så sent som søndag formiddag endnu, står jeg så og klister det sidste på, som er skumgummi, totter af twist, en enkelt ikke intenderet gren fra en eller anden busk, der stod i haven, der er kommet med på billedet. Den malklud, som jeg brugte til at tørre penslerne af med i forbindelse med at lave værket, hænger nede til højre. Selve skumstykker, der havde ligget i atelieret og fået farve på for andre billeder, men som også var med nu her i gården, og som var blevet stænket til, bliver brugt, så det er ikke rene, det er også urene skumstykker. De elementer, der bliver appliceret, hvis man kan sige det sådan, ser det som sådan en slags kilting, eller hvad hedder sådan noget, når man kilter ting, ikke? Altså at man applicerer noget på. Så er skumgummien jo egentlig ret minimalistiske former, industrielt fremstillede former, som jo sådan set bare kan rekvireres. Men billedet, der ligger bagved, er afslutningen af det, man kan kalde den heftige periode med vanvittigt meget eufori i starten af 80'erne, hvor billederne blev meget hurtigt til, og hvor billederne ligesom havde en bestemt måde at blive malet på. Og der har jeg faktisk bevæget mig så langt i dag, så jeg tvivler på, at jeg kunne lave det billede med den, autenticitet igen. Altså tidslighed spiller jo en rolle i forhold til Edderlemme på rigtig mange planer. Det er jo et værk, der kommer fra en bestemt tid. Det er udført i 1986 og forholder sig på en måde til den tid, det kommer fra. Det er et værk, som står som indgang til Ny Dansk Kunsthistorie, bind 10. Det er simpelthen selve indgangsportalen til den del af kunsthistorien, og der er det hovedværket, man ser, når man skal læse om kunst i mediernes tid. Det er lavet på den her tid, men det er lavet med materialer, som nedbrydes forholdsvis hurtigt, så det har altså en indbygget tidslighed i sig. Og den tid er en slags processualitet, det er en bevægelse, det er en forfaldstid, det er en tid, som rummer en nedbrydning, og som rummer en stor fortælling om, at noget går til og forsvinder, og en form for tab, der opstår i forhold til det. Så på den måde opererede værket med flere tidsligheder, og dybest set jo med en form for flygtighed. Det, at det simpelthen er flygtigt og forgængeligt, og på den måde inkorporerer forestilling om, at tiden går. Og netop det er jo en af grundene til, at det rører os så dybt, og en af grundene til, at vi nu har valgt også at gå ind i det her arbejde med at konservere værket, fordi at vi har brug for på en eller anden måde at genfortælle det spørgsmål eller den oplevelse, vi har brug for at kunne iscenesætte igen på museet, at der er en bestemt kunst, der kommer fra en bestemt tid og en bestemt periode, som faktisk performer det spørgsmål. Og værket er jo nærmest performativt i sig selv. Det rummer sine egne processer, det rummer sin egen handling og sin egen fortælling, fordi nu går vi i gang med at konservere det her værk, og det
bliver så at sige nulstillet. Altså vi starter ved sådan en slags genfødsel, men det går lynhurtigt i gang med at foretage den samme forfaldsproces en gang til, så vi på en måde oplever værkets performance en gang til. Yeah. Yeah, what is it good for when the beat is bad? What is it good for when the beat is bad? Så jeg startede med at arbejde med skumgummien i 85, tror jeg det er. Og ideen er lidt om at forsøge at trække, hele begrebet antiform op på billedet igen. Men også med en paradoksal bevægelse, altså hvor skumgummiet ikke længere udtrykker én ting, men måske netop har alle de iboende kvaliteter, som jeg godt vil have i det paradoks, hele den der lydabsorberende del af det. Og på den anden side var det en forestilling om at kunne hive hele den der antiform, der ligesom var på vej ud af galleriet, tilbage op på et lærred, og hvor man så netop har skumgummi, som er sådan et slags hverken eller et materiale. På den ene side evaporerer det, og alt hvad der ligesom er i af blødgør og sådan noget, det fiser ud i luften og fordamper og evaporerer og emanerer, kan man sige næsten. Og så er den rent konkrete af skumgummi efter, når alle blødgørerne er væk, og alt hvad der ligesom har gjort det fluffy væk, jamen så bliver det porøst, og så krakelerer det, og så siver det nærmest, driver det ned på gulvet, drysser det ned på gulvet. Så den bevægelse er allerede indlejret i billedet, i og med, at jeg også har brugt asfaltlak ud over den der syntalemalje. Så gør asfaltlakken, at meget af det, der kommer i berøring med asfaltlakken, har en slags indbygget drift nedad. Asfaltlak har nemlig den iboende egenskab, at det aldrig hærder op og arbejder hele tiden videre og slår igennem, hvad man også ser ved Chiricos store Medusas flåde, at det der engang har været blyhvidt, de bliver gennemtrængt af den der asfaltlak, der bliver helt mørk. Så den bevægelse i billedet, det form for stofskifte, der er i billedet, bliver forstærket ved at sætte skumgummien på, som mister sin farve relativt hurtigt. Vi sidder her overfor noget, der er sådan lidt gammeldags gult, sådan over i noget, man virkelig kan se af alle, mens det jo og det vil man også se, når vi er i gang med selve arbejdet, bliver erstattet af ny skumgummi, da det var færdigt og blev fotograferet der den 4. eller 5. maj kl. 12 i 86, der var det jo helt knaldende hvidt skumgummi, lysort skumgummi og blåt skumgummi. Og det er sådan en del, der er tænkt ind i værket allerede fra den dag, det bliver fotograferet der. Alle de ting, der ligesom foregår i æderlegeme, alle de ting, der bliver brugt, alle de materialer, der er på bortset fra den ikke intenderede kvist, der sidder midt i billedet, der er snedet sig ind, som en lille påmindelse om, at naturen stadigvæk er derude, så handler det om, at det er meget industrielt frembagte ting, og derved var det meget vigtigt, at konsistensfedten ligesom kom ind som et industrielt produkt, men også ligesom asfaltlakken, som jo straks, når man siger asfalt, konnoterer til veje og konnoterer til urbanitet og sådan noget. Så var det meget vigtigt, at man også havde en form for fedt, som når man ser konsistensfedt, straks tænkte på bilaksler og så videre og så videre, ikke? I og med, at værket er så dialogisk, som det også er. Det vil sige, det har jo lige fra day one skilvandene, ikke kun ved sin objektkarakter, men også ved, at folk har været hen og pille ved det, og det har været på vej ud, og nu er det ENB-værk, og så videre, så videre. Så det er et værk, der virkelig har penduleret i sådan en meget, meget tung pendulfart mellem yderpolerne. Det ligger aldrig inde på midten, det er altid et eller andet sted. Enten er skumgummiet helt nyt og helt frisk, og ellers er det allerede midt i en nedbrydningsproces. Så hele den der det tidslige aspekt af det der stofskifteaspekt er vigtigt, men også hele den der receptionsmæssige del af det, altså det, hvordan den ligesom virker på folk, hvordan den virker på omverdenen, hvordan den går i dialog med omverdenen, er jo ret afgørende for, hvordan man forholder sig til det. Er 58 på maleriet, ikke? Ingen hæfteklammer. Ja. Den har dryp langs siden, langs venstre side. Konservatorens roller i dette projekt er faktisk flere ting på samme tid. Først og fremmest er jeg konservator, ikke? Så jeg påtager mig rollen i, som med ansvar for bevaring af værket.
Altså at sørge for, at værket eksisterer i vores samling så langt som muligt. Men i det her tilfælde, hvor konservering måske bryder nogle normale regler omkring, hvad man normalt vil gøre med et kunstværk, hvor bevaring primært består af at øge værkets levetid, sådan at værket kan eksistere med sin æstetisk udtryk så langt som muligt. I det her tilfælde, hvor materialet er nedbrudt og har hvad skal man sige, en flygtighed og immaterialitet, som bliver mere og mere tydelig, så går vi lidt mere drastisk til værks. Og i det her arbejde, hvor vi udskifter skummet fra den gamle skum til noget nyt skum, så er det mere sådan en konserveringsprojekt, som handler om bevaring af konceptet frem for den originale materialitet. På den måde, den er hård som en lem, ikke? Og den har ikke et farver, som vi typisk ser på, hvor den var. Den er meget mørk. Autenticitet i det her sammenhæng er spændende, og en spændende emne at snakke om med hensyn til konservatorens arbejde, fordi hvad er det så, vi bevarer? Hvad er det så, som den autentisk afspejler? Og i det her tilfælde, hvor materialitet spiller en meget væsentlig rolle i forståelse af værket, men en mindre rolle i forhold til bevaring, så kommer nogle andre paradigmer på spil i forhold til konserveringsspørgsmålet. Altså sådan en det er prøv at se, hvis vi kan skære den af. Altså, når bare sådan det her stykke. I det her arbejde har jeg et samarbejde med Claus, hvor vi har mange diskussioner omkring, hvordan vi griber det an, hvordan vi takler udskiftning af skummet rent praktisk, men også teoretisk. Og det kan man sige, det er en kreativ proces, som man er nødt til at tage til sig i det her proces. Man kan ikke bare gøre det som på en mekanisk måde. Man er nødt til at tænke sig om og forstå udgangspunktet, kunstnerens udgangspunkt, værkets udgangspunkt, så man ikke laver noget, som er fjern fra dens original udseende eller betydning. Og det med samarbejde med kunstneren er jo, man kan sige, er man co-creator eller konservator. På en måde er man begge dele, men jeg vil ikke sige, at jeg er co-creator på den måde, som på den almindelige forståelse, fordi jeg vil ikke sige, at jeg er kunstner i det her værk overhovedet. Jeg er med til at genskabe værket. Jeg er med til at gå ind i kunstnerens arbejdsmetoder og prøve at genspille eller gendanne hans oprindelige tanker med værket. Og det er meget godt. Hvis du holder den op. Ej, den er for bred. Den skal have en centimeter af, vil jeg sige. Og så vil jeg sige... Der. Ikke? Ja. Ja, det vil jeg tro. Måske en halv. Så det er ligesom de stadier af konservering, som man hele tiden må diskutere. Det fremherskende, som jeg siger, er jo så tilsyneladende i øjeblikket, at man erstatter tingene med ret synlige elementer, og det er jo sådan set også det, vi gør her. Men vi erstatter dem så med noget, der ligger meget tæt på de rester, vi har. Igen er det jo en stor diskussion, kan man sige, teoretisk diskussion forbundet med det, at jeg har brugt alle de her rester, som jeg har fået tilfældigt, som de tilfældigt havde som afskårne
frasorterede ting af de puder og bøller og hvad det ellers har været, de har haft. Der er på et sted på billedet foroven, hvor man kan se, at der er sådan nogle runde, pølleagtige former. Og det er klart, dem må vi jo genskabe. Og så kan man stille sig et spørgsmål, når vi så genskaber dem, og I står og skærer det meget, meget præcist ud, og måler det hele op og putter små sedler på, og ligesom reproducerer den, jamen er det så en rest, eller er det noget, der skal ligne en rest? Jeg kunne godt forestille mig, at jeg bare havde klasket noget. Vi havde kørt ud og købt nogle rester, og så havde fået en gang nye rester på. Men der klasser vores, kan man sige, fagområder. Og det er jo interessant, fordi jeres fagområde siger, at vi skal så tæt på som muligt. Ikke? Og hvad gør vi med stains bagefter, altså med stænk, som ligesom er opstået i selve maleprocessen, hvor du så tilbød, at du ville blande de farver, så jeg kunne stænke lidt på det. Så vi mimer sådan set resten. Vi mimer aktionen, der hedder at male billedet i løbet af 5 dage. Vi mimer en del ting. Al kunst, der ikke har et stofskifte i sig, al kunst, som ikke har tiden med i sig, indlejret i sig, al kunst, der på en eller anden måde er lavet for as longa vita brevis, altså at den er til tid og evighed, der kan man sige, at den kunst er jo ikke processuel. Der prøver man at udføre det i de bedste materialer, som man slipper for at skulle konservere det. Titan er måske det bedste, eller diamant er måske det bedste, fordi det er holdbart af helvede til. Men man kan sige, at billedet der allerede fra starten af at sige, at det imploderer, at det simulerer. Det er jo et billede, der hele tiden leger med spørgsmålet om shine og sign, som er grundbegreberne i ironien. Og grundbegreberne shine og sign er ikke fastlåst i det her billede, så det vil sige, man kan sådan set vælge at tage et standpunkt, til man har et nyt, som vores gamle statsminister Jens Otto Krag sagde. Og derved bliver det allerede fra start af et dialogisk billede. Altså, og derfor bliver det hverken mere eller mindre ægte i sin autenticitet, fordi dialogen hele tiden har været indlejret i det, og tiden hele tiden har været indlejret i det. Og jo mere jeg tænker på det, jo mere er jeg parat til at gå ret langt i den konservering, fordi jeg ikke tror på, at der er en form for indlejret autenticitet. Autenticiteten ligger, hvis man vil sige det sådan, i det dialogiske. Og det er et proteseværk. Det har jeg hele tiden sagt. Det handler om, at hvis vi gør det her, så er det proteser, noget, der er stillet foran, kastet foran, ligesom, eller erstatter noget i stedet for, noget, der står i stedet for det andet. Ikke? Skal du lige se? Ja. Der, og så går den der. Ja, og så, ja. Og den her skal også lige have lidt, kunne jeg se. Og så er det op, og så er det nede for neden. Hop. Så skal vi lige have. Ja, så skal jeg lige. Fulde af statsgæld, og ude i horisonten åbner kloden sig. Og så skal den ned her, og så skal den faktisk have lidt her, ikke? Ja. Stop. Super. Så er det den, ikke? Det. Ja. Sådan der. Den skal have sådan noget her, og så skal den der. Og det er bare noget med lidt sådan. Ja, snask. Det var det ulækkert. Hvad? Ja, lige der, ikke? ja. Den skal have lidt. Ja, men jeg tror, Det skulle ikke, ja. Yeah, what is it good for when the beat is bad? What is it good for when the beat is bad? Deaf and blind, bad. What is it good for? If we are brothers and sisters tomorrow, if our potluck ends up here with a guitar and a cabinet at 5 p.m. Putting down strawberry fields forever. What is it good for when the beat is bad? When the beat is bad, yeah, when the beat is bad.
Deaf and blind, what is it good for? If you're deaf and blind, the beat is bad. Brothers and sisters, if the beat is bad. Still got time, Willie? Put it down. Strawberry fields forever. What is it good for? When the beat is bad. When the beat is bad. Yeah, when the beat is bad. Deaf and blind. What is it good for? If you're deaf and blind, the beat is bad. Brothers and sisters, if the beat is bad.